This video was produced with a contribution from the live program of the European Union. Velkommen til den her film. Vi er på Bornholm i Almindingen. Vi skal tale om Bechsteins flagermus, som en af de arter, som vi gerne vil gøre noget for i Life Open Woods. Bechsteins flagermus er en af vores allersjældneste flagermusarter. Som alle vores andre flagermusarter lever de af insekter, og den her art, den jager insekterne inde i skoven. Hvor andre arter, de jager i skovbryn og ude i det åbne, så kan Bechsteins flagermus have skove, hvor der er et rigt insektliv inde imellem træerne. Og de jager insekterne tæt på blade, helt fra jordniveau og op til trækronerne. Derfor er de jagtområder, som de bruger, er steder, hvor der er buske og mindre træer og lavt hængende grene med blade, det man kalder etagering. Flagermusene, de jager også enkeltvis, og det vil sige, at de her områder skal være spredt rundt omkring i skoven. Endelig har de også brug for nogle steder at hvile sig om dagen, og det er i huletræer. Det vil sige, at der skal også være en pæn mængde af træer med hulheder. Det finder man særligt ofte i gammel egeskov. For flagermusene er egen også en del af deres levested, fordi at kronebygningen er åben og nem for flagermusene at flyve rundt i. Og det har de også meget stor gavn af. Endelig kommer der en er et træ, der har en meget stor biodiversitet knyttet til. Og det vil sige, at en er både et godt træ i skoven, og det er også et godt levested og fødegrundlag for flagermusene. Amfeconsult er med i Life Open Woods, både på grund af vores faglige ekspertise, hvor vi laver implementeringsplan for Bechsteins flagermus og for ERMIT, men også på grund af vores internationale netværk, hvor vi er med til at arrangere webinarer og studieture. Vi skal også stå for moniteringen af indsatser. Naturstyrelsen her på Bornholm har jo et særligt ansvar for at forvalte Bechsteins flagermus, som vi jo hørt har rigtig, rigtig sjældent. Bechsteins flagermus har sit kerneområde herinde i vintereskoven i Almindingen. Så hvad kan vi så gøre for Bechsteins flagermus? Lige her, hvor vi står, der kan vi se, at der er et egetræ der, der er et dødt egetræ her, og så har vi noget bøgeopvækst. Bøgen er faktisk et problem herinde i vintereskoven, og et problem i forhold til Bechsteins flagermus og de forhold, der er optimale for flagermusen. Så det, man kan gøre her, det er, at man simpelthen kan skære bøgen ned, så vi fortsat gavner egetræet, der står her, så det kan have så lang en levetid som muligt. Det er én ting. Det, man også kan gøre, det er, at man kan plante nye egetræer. De egetræer, vi har her, det er vintereg. Det, vi har gjort, det er, at vi har samlet nogle vinteregeagern sammen for de lokale træer. Og så kan vi simpelthen plante nogle egetræer, fordi vi skal lave nye, gamle egetræer til flagermusene. En ting er, at der er nogle egetræer nu, der dur som yngle- og rastesteder, men vi skal jo også fremadrettet sørge for, at flagermusene har nogle steder, de kan være. Så det kan vi gøre dels ved, at vi har vinter i skoven her, hvor vi planter nogle træer ind, og vi sørger for, at de træer, der er, at de ikke bliver udskygget af bøg. Vi har et andet område af skoven, hvor vi simpelthen laver en ny vintereskov til flagermusene. Så man kunne lidt populært sagt sige, at vores opgave det er at sørge for, at der er en ny, gammel skov til flagermusene. Og det skal man selvfølgelig tænke på i rigtig, rigtig god tid. Så her har vi en større bøg, som vi vil gøre en indsats på. Det vil sige, bøgen, den store moderbøg her, den står og kaster frø. Og vi får det her bøgeopvækst. Så det man kan gøre, det er, at man kan veterinisere bøgen. Det vil sige, så i et hug, så får man faktisk minimeret frøspredningen. Og man får også noget stående dødt ved, som vi jo også gerne vil fremme i skoven. Og så får man fremmet sit egetræ, som er nærmeste nabo her til bøgen.